Jeg er i Chemnitsi i den sydvestlige del af Ukraine. Den her bygning, det er et af Røde Korsets nødhjælpslager, hvorfra vi sender nødhjælp ud til hele landet. Kasserne her bag mig, de er fulde af såkaldte familiesæt. Det er sådan nogle tasker her, som vi sender ud til børnefamilier, som er flygtet fra deres hjem og nu lever andre steder i Ukraine. Der er 45.000 af de her tasker, og jeg får lov til at åbne en af dem. Der er bremser i. Så har vi et spil. Så har vi mere her, så har vi nogle malebøger. Og så har vi sådan et hæfte her med forslag til aktiviteter, som man kan lave sammen med sine børn. Taskerne her er en del af vores psykosociale arbejde i Ukraine, hvor vi yder psykologisk førstehjælp og giver psykosocial støtte til børn og voksne, som lever på flugt. Familierne, der modtager de her tasker, de er flygtet fra deres hjem. Typisk så har de jo ikke fået særlig mange ting med. Ideen er altså, at de får mulighed for at lave nogle gode fælles aktiviteter, som for eksempel at spille et spil. Jeg har taget et diskret kort over Ukraine med. Lige nu der er taskerne hernede i Chemnitsi, men de bliver altså sendt ud til alle de her forskellige regioner, hvor de kommer til at skabe glæde hos børnefamilier. Undskyld, lille bamse. Så er den også klar til at komme afsted til en børnefamilie.